Hej, velkommen til. I dag vil jeg vise, hvordan man laver det her mønster, der hedder muslinger og V'er. Jeg vil lige starte med at fortælle, hvordan mønstret fungerer, fordi så er det lidt nemmere at forstå. Man laver både muslingemønster, men også det mønster, der hedder V-mønster, som du kan se heroppe i toppen. Hvis det er, at du vil lave et farveskift ligesom mig, så skal du skifte farve, inden du laver det her V-mønster. Man laver først en række med muslinger, og så laver man en række med de her V'er. Og du skifter farve, inden du begynder på rækken med V'erne. Men jeg viser det i en enkelt farve, så jeg skifter ikke farve undervejs, men nu ved du, hvordan du skifter farve, hvis du har tænkt dig at gøre det. Så lad os komme i gang. For at det her mønster kan fungere, så skal man slå et maskeantal op, der kan ganges med eller divideres med 8, og så lægge 2 til. Så jeg vil slå 18 op, som er 2 gange 8 plus 2. Vi starter med at lave luftmasker, som er, at vi slår garnet om nullen og trækker igennem lykken. Og det vil jeg gøre 18 gange i alt. Du kan selvfølgelig slå et andet antal op. Det har jeg gjort i mit eksempel ude på billedet, da du trykkede på videoen. Når du har slået dine masker op, jeg er færdig med mine 18 masker nu, så skal jeg starte med at lave en fastmaske. Når vi laver en fastmaske, så springer vi over første maske og arbejder i anden maske fra nålen. Så her laver jeg en fastmaske. Nu skal vi springe de næste 3 luftmasker over. De her 3, og arbejde i den fjerde fra nålen. Her skal vi lave en stangmaske, så vi starter med at slå garnet om nålen, og så dykker vi ned i den fjerde maske fra nålen. Så slår vi garnet om og trækker igennem. Slå om, træk igennem 2, og slå om og træk igennem 2. Vi fortsætter med at lave stangmasker, og vi skal faktisk lave 9 stangmasker i samme maske. Så hver gang du dykker ned, så dykker du ned i den samme maske, hvor du lige har arbejdet i. Og du fortsætter med at lave 9 styk i alt i den samme luftmaske. Og det vil danne den her musling. Husk at gå ind og følge min kanal, og tryk på klokken ved siden af, hvis du vil have besked, når jeg laver nye videoer. Og så er vi lige ved at være der. Sådan. Det var 9 styk. Nu skal vi igen springe over 3 masker. Så vi tæller lige 1, 2, 3 masker. Og ned i den fjerde laver vi en fastmaske. Så vi dykker direkte ned i den og laver en fastmaske. Så har vi lavet vores første musling. Og vi skal nu lave en til, så vi springer over de næste 3 og arbejder igen ned i den fjerde. På samme måde, vi slår garnet om og dykker ned i fjerde maske og laver 9 stangmasker i den samme maske. Så du fortsætter præcis på samme måde som den anden musling. Du laver 2 muslinger på den her række. Jeg har lavet 18 masker i alt, som er 2 gange 8. Hvis du har lavet 3 gange 8, så vil du få 3 muslinger. Og så videre. Så er vi der igen. Vi har lavet 9 stangmasker i samme maske. Vi springer nu over de næste 3, finder den fjerde, som er den allersidste maske på rækken, og laver en fast maske heri. Så vi dykker ned i allersidste maske, slår om og laver vores fast maske.
Sådan. Så er vi færdige med vores allerførste række, og vi skal nu have vendt arbejdet om. Vi laver 3 luftmasker for at vende arbejdet. Og så har vi vendt det om. Nu skal vi begynde på næste række, som er række nummer 2. Og vi skal starte med at lave endnu en stangmaske i den samme maske, hvor vi lige har lavet de 3 luftmasker i. Så vi dykker ned i den her første maske og laver en stangmaske. Nu skal vi lave en række af V-mønster, så vi springer over alle de her 9 stangmasker og arbejder i den fastmaske, vi lavede herhenne i midten. Vi skal lave en stangmaske, så vi slår garnet om, og så springer vi over alle de her stangmasker og dykker ned i fastmasken i midten. Og laver en stangmaske. Sådan. Så laver vi en luftmaske, og så laver vi endnu en stangmaske i den samme maske. Det virker mærkeligt det her, og det ligner arbejdet krøller, men det er rigtigt nok. Sådan. Så kan du se, at du har lavet et lille V her. Så skal vi hen over næste musling. Og der skal vi lave 5 luftmasker. Sådan. Og dem skal vi have hæftet hele vejen over på den anden side i den sidste maske herover. Og der laver vi en stangmaske. Sådan. Vi laver endnu en stangmaske i samme maske. Og så er vi færdige med den anden række. Vi laver nu 3 luftmasker og vender arbejdet om. Nu skal vi i gang med række nummer 3. Og vi skal nu lave 5 stangmasker ned i den første maske her. De her 3 luftmasker, de tæller som den første stangmaske, så vi skal lave yderligere 4 stangmasker ned i samme maske. Så i den første maske her skal der være 5 stangmasker i alt. Vi er nu i gang med tredje række, og det her mønster, det består af en gentagelse af de første 5 rækker. Så det er de første 5 rækker her, du skal gentage igen og igen, indtil du har størrelsen på dit arbejde. Nu skal vi have fæstnet den her række af luftmasker til muslingen. Så vi skal tælle 5 stangmasker på muslingen og sætte nålen ned i den 5. stangmaske. Så skal vi have lavet en fastmaske hen over den her række af luftmasker. Så vi trækker igennem, og så går vi oven på den her række af luftmasker og tager fat om garnet, før vi trækker igennem. Og så har vi ligesom fæstnet den her række og gjort mønstret mere fast. Nu skal vi hen til vores næste V, som er her, og have lavet vores musling ned i V'et. Så vi skal lave stangmasker direkte ned i hullet her, mellem de 2 ben på V'et, og vi skal lave 9 stangmasker i alt i samme fordybning, i samme hul. Så lav 9 stangmasker, som vil danne den her næste musling.
så er vi lige ved at være der. Og vi skal nu have festnet rækken af luftmasker til den næste musling. Sådan. Så vi tæller igen 5 stangmasker hen på den næste musling, så vi rammer den midterste. Den var der. Og så dykker vi ned i den midterste og 5. og laver en fast maske hen over strengen af luftmasker for at hæfte den. Sådan. Vi skal nu på samme måde som i den anden ende have lavet en halv vifte, og det gør vi ved at lave 5 stangmasker ned i imellem de 2 stangmasker, vi lavede i række 2. Eller vi gør det faktisk ovenpå den, for at den ikke bliver spredt for meget ud i kanten. Så vi dykker ned i masken, der sidder heroppe. Vi lavede 3 luftmasker, da vi vendte arbejdet, og det er i den tredje luftmaske, vi vil dykke ned og lave alle 5 stangmasker. Det smutter for mig. Så er vi lige ved at være der. Vi mangler kun lige en enkelt. Det var da irriterende. Sådan. Vi kom i mål. Sådan ser det ud, når vi har lavet række nummer 3. Og vi skal nu vende arbejdet igen. Det gør vi ved at lave 3 luftmasker. Og så er vi klar til række nummer 4, som er den anden sidste række på det her mønster. Vi skal nu have lavet en række af V-mønster. Så vi starter med at lave en stangmaske ned i den første fastmaske, vi har herinde midt i de her 2 muslinger. Så laver vi en luftmaske imellem, og laver endnu en stangmaske ind imellem. Så i samme maske, hvor vi lavede den samme, eller lavede den anden stangmaske. Sådan. Så skal vi igen have lavet en række af luftmasker hen over den her musling, og det gør vi ved at lave 5 luftmasker. Så det er egentlig samme princip, vi fortsætter med inde i midten af mønstret. Det er kun kanterne, der er forskellige. Vi skal lave en stangmaske ned i midten af de her 2 muslinger. Så laver vi en luftmaske og endnu en stangmaske ned i samme maske. Sådan. Så for at komme hen til kanten, der laver vi 2 luftmasker, og så laver vi en fast maske ned i den aller sidste maske her på rækken. Sådan. Så undskyld, det var en kædemaske, vi lavede. Så laver vi en luftmaske for at vende arbejdet. Og så laver vi en fast maske ned oven i den kædemaske, vi lavede. Sådan. Så bliver det helt korrekt. Så skal vi igen have lavet muslinger ned i de her V'er og hæfte dem fast i midten af muslingerne fra forrige række. Så vi laver stangmasker ned i V'erne, og vi laver igen 9 stangmasker i hvert V. Thank you.
Og det var det. Og vi fortsætter efter samme princip. Tæller 5 stangmasker på den her musling, så vi rammer midten. Og vi laver en stangmaske i den femte. Vi laver en fastmaske i den femte stangmaske hen over den her række af luftmasker. Så vi hæfter den fast til forrige række. Og så filtrer det lige lidt for mig. Det kan ske for enhver. Sådan. Og så laver vi 9 stangmasker ned i den her, det sidste V. Du må meget gerne gå ind og følge min kanal. Det er en kæmpe hjælp til alle, der gør det. Og kom meget gerne med gode råd til videoer, du ønsker og gerne vil se. Så er vi næsten i mål med vores 9 stangmasker. Jeg glemmer altid at tælle dem. Det er fordi jeg sidder og snakker. Undskyld. Sådan. Og så skal vi bare have hæftet den henne i den aller sidste. Sådan. Og det gør vi ved at lave en fastmaske. Og det var faktisk det. Så har du lært at lave det her mønster. Vi gentager bare række 2-5 igen og igen, indtil du har den ønskede højde. Du kan starte videoen forfra, hvis du har brug for at se det igen, hvordan vi gjorde. Men række 2 startede bare med at lave 3 luftmasker, så lavede du en stangmaske ned i første maske. Så lavede vi 5 luftmasker henover her, lavede en V-maske og fortsat hele vejen. Og det er faktisk bare sådan, du gør. Jeg håber, det var til at følge med, og at du kunne lide videoen. Hvis du gjorde, må du meget gerne gå ind og synes godt om og følge min kanal, hvis du har lyst til det. Jeg håber, vi ses igen snart. Hej hej!